Det nummer, der kommer her, er et, vi selv har skrevet. Et, nogen af jer kender, og et, som nogen af jer nok ikke har hørt før. Det er Virus. Et nummer, vi sådan set rigtig har, til at starte med, har brugt rigtig meget tid på at skrive og komme med idéer til. Det startede i hvert fald ikke med, at vi sad foran en computer, så fandt vi ud af, at det skulle hedde Virus. Men et nummer, som har... Og man har bredt sig igen.
Okay.